terminologi. Ja, men det er ikke en mild en. Tak for i dag. Det var godt. Vi ses. Lad tage det. Jeg taler om en lille, så skal jeg ikke om procent. Nej, nej, det er smag. Det er smag. Nej, nej. Nej, nej. Ja. Det kan det ikke, for det er vandfest. Det er og 9 minutter til, at Køge Øldag 2012 åbner. Det er jo altid godt at have noget at glæde sig til, og det er jeg sikker på, at mange har gjort. Og så vil jeg i øvrigt også gerne benytte den her lejlighed til at ønske Thomas Ensby og bestyrelsen et stort tillykke med, at I jo i år er blevet årets lokalafdeling blandt danske ølentusiaster. Og jeg har jo selv været medlem så
længe, så jeg har jo et meget lavt medlemsnummer, og jeg er i hvert fald personligt stolt af at være medlem af den bedste lokale afdeling. Men dagen skal jo ikke gå op i tale. Nej, vi skal i gang med at smage de mange forskellige øl, så jeg vil derfor slutte af med at rette en stor tak til danske ølentusiasters lokalafdeling, Fokus Kælder, udstillere og sponsorer, og ikke mindst de mange frivillige, som har lagt mange kræfter i tilrettelæggelsen og afviklingen af Køge Øldag. I er som frivillige ikke blot med til at skabe et vigtigt fællesskab, men giver også alle os andre mulighed for at få en rigtig god oplevelse. Det er vigtigt for Køge Kommune, og det vil jeg som borgmester gerne kvittere for. Jeg vil hermed gerne erklære Køge Øldag 2012 for åbnet. Højt skål og skål. Ja, så med et tomt glas, det er jo ikke så godt. Det der med billedet, det bruger vi ikke mere. Hvad er det så? Er der lyd på? Hvad er det så? Skal vi have det så? Ja, selvfølgelig. Er det sindssygt? Nej, jeg er ikke. Okay, med 3D i fiskeøje, det har jeg aldrig oplevet før. Jeg går ud fra, at vi er på toiletterne, når man kommer op på en stor anlæg. Det er i hvert fald ikke hjertet, hvis vi... Nej, det tror jeg heller ikke. Tværtimod. Vi skal have det overfladespændende. Ja, jeg tager jo togfesten. Jeg skal lige vise at dokumentere sig, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Kommer du til at lave nogle flasker også? Nej. For et par år siden, der fandt jeg ud af, at der var basis for at lave det. Så jeg aftalte med Anders i december 10, at vi skulle have det. Og det stiller krav til bryggeranlægget, der er 30 kilo hele og humle pellets til 2.000 kroner. Der er så meget humle i den, at det er ikke det hele, der kommer til. Den er også tørhumle med 9 kilo humle. Vi havde besøg her tidligere af Stenløse, som er meget lokalt, som ikke sælger deres øl i lokalområdet. Ud fra Stenløse, hvor udtaget er Øl-Laboratoriet. Ja, men det er ikke særlig ud. Det må jeg sige. Jeg er kun en meget lille brygger, og har svært ved at princippet også at udvikle mit øl og få det frem. Så jeg har indtil nu kun lavet professionelle øl. Anders lukkede jo som sikkert i hele øl for jeg har masser af kontakter. Ikke flaskeøl desværre. Men jeg kan forstå, hvordan respons jeg også får. Blandt andet med den her sommer. At jeg skal endelig køre videre med den her øl. Den er udsagt nu. Det vil sige, der går jo i hvert fald et halvt år, før den her øl er klar til sig. Tak. Jeg håber, det var tilfredsstil. Hvorfor har du sådan en dut deroppe? Hvorfor har du det? Det er mikrofonen. Det er mikrofonen. Nå, en mikrofon. Hvad laver du? Hold da op, en linse, mand. Jeg er helt bange. Den stiger bare på en eller anden. Det kunne jeg til at blive kommentarer. Nummer 2 i vores klub. Ja, ikke? Hej, hej. Med dig. Ja, smil, Martin. Ja,
Det her, det er faktisk min pressechef. Er det pressechefen, der er kommet nu? Ja. Og han kan også godt lide ud, kan jeg se. Jeg går lige væk. Kunne måske ikke filme, hvis du starter, skal jeg brygmesteren med? Hvem er han? Hvor er Heidi-pigerne? Heidi, hun er lige gået til fest over på 12. Vi har nogle juhu-piger. Vi har nogle juhu-piger. Vi kan først spørge, der er nogle folk, der lige vil komme. Vi kommer klar på lidt. Det er jo sgu forholdsvis seriøst, ikke?